Hej derude. Kunne du tænke dig at kaste ud i fiskeriet efter gedder? Så har vi her i butikken et kæmpe udvalg af forskellige typer endegrej, man kan bruge til det. Gederne er en fisk, man kan finde i de fleste søer og vandløb og moser rundt omkring. Så den er relativt nem at finde og relativt nem at gå til og kræver ikke særlig meget. Gederne er også en meget populær fisk blandt sportsfiskere, fordi den fighter rigtig, rigtig godt. Jeg har et minimalt udpluk af lidt forskellige effektive agn, man kunne bruge til fiskeriet efter gedder. Og fælles for de agn, jeg har her, det er agn, som har en indbygget gang, kan man sige. Så det er egentlig bare at kaste dem ud, spænde ind og fange fisk. Meget effektivt. Så vi skulle starte med en wobbler, en foreplay, Savage Gear wobbler her. Utrolig effektiv agn. Færdigmonteret jigs, rigget op på stænger, direkte klar til brug. Det klassiske atomblink fra Abu. Har rigtig, rigtig mange gedder på samvittigheden, og altid godt at have med i grejæsken. De lidt større spænder er også meget, meget effektive til gedderne. Udover det, så skal man selvfølgelig huske nogle geddeforfang, fordi gedderne de har det med at bide linerne over, hvis ikke man bruger dem. Og det kan man selvfølgelig bruge stålforfangene her, som vi sælger i forpakninger herinde også. Man kan selvfølgelig også lave dem selv. Hvis du har tænkt dig at kaste dig ud i det, så er du meget velkommen til at komme ind forbi butikken, så vi kan vejlede dig, så du får det rigtige med ud af butikken. Du kan selvfølgelig også se vores store udvalg på vores hjemmeside, eller ringe herind, hvis du har nogle spørgsmål. Knæk og bræk.